Nu bruger jeg helvede til, at jeg er allerede store uger, så ikke kører over Jylland. Ja, der er et hus på Fyn, der brænder ned på grund af lynnedsdag. Ja, og så en anden, han er nået og fik kald på brandvæsen. Hvad fanden var det der? Så der var ikke så meget brand. De havde fået vandslag helt ud. Det var da mega meget om, at der var holdt en op med dem på et tidspunkt. Hvor prøv det der med mursten og tegl. Branden der allerede var i gang. Så tager med mursten og tegl over. Kreativ. Ja, det er meget god. Det er god hus. Ja, den dækker over lidt. Det er en ordentlig hat i hvert fald. Ja, det kan jo ikke have noget, der har så ikke. Jeg regnede ikke med, der var nogen, der havde kommet til at ringe og sådan. Ja, de der to derovre, det er... Men først her, lige i LM, ja. Alt med glas, man kan drikke sig og alt det der mærkelige noget. Nej, så der er mærkeligt noget. Hvorfor tager jeg ikke badetøj på? Ja, det er da lige før. Nu kan du stå og sælge håndklæder i over for en 5 stykke. Ja. Jeg synes, det står fint derude en måde. Ja. Ja, det vil jeg godt vaske. Jeg skulle lige ud af bagen, så tænkte jeg, at du går nok ikke over på det. Men hvis du går over, så er jeg blevet nødt til at gå hen og se, hvad der bliver her. Nej, men det er bare gas i det. Okay. Nej, den må nok have den på. Den står på det lige. Der er nok rigtig godt plade op på Aarhusbo nu. Ja. Nej, det er helt bestemt. Og ellers er den der småt brandvare på foråret.